Sejse. Jamen velkommen til. Jeg spiller lige lidt musik for at stille og roligt her. Håber vi får en rigtig dejlig dag sammen alle sammen. Og sådan. Så siger vi velkommen til den 19. marijuana mars 2017 sommer pot. Og hvorfor har vi så hippietøj på i dag? Det har vi, fordi der er tema om hippier. Det er jo nøjagtigt 50 år siden, det var 1967, Summer of Love. I år så er det så 2017, og det har vi døbt Summer of Pot. Hvorfor har vi det? Det er fordi folk røg cannabis siden 1967, og der er ikke sket en skid siden der. Bortset fra, at der er kommet mange flere nyder, og nogen er blevet meget værre. Så politikerne lytter ikke endnu en gang. Og vi skal forskellige steder hen i dag. Vi skal til Usundhedsministeriet. Vi skal til Tanzanias konsulat, fordi i Tanzania myrder de folk for at ryge cannabis. Vi skal til Kanadas ambassade. Ja, igen! Og så sker der noget magisk på et tidspunkt, for som I ved, så jeg ryger jo ikke has, jeg spiser haskager. Og når man spiser tilstrækkeligt mange haskager, så sker der det til sidst, at man får magiske evner. Så jeg vil trylle os tilbage til 1967, når vi når ind omkring det store stykke stork og springvand. Så I kan godt forberede jer på, at vi sprænger tidsrammen og går tilbage i tiden. Og det er godt at se, at der er så mange. Og vi starter med den første taler. Og det er forsvarsadvokat Poul Hauk Fenger. Kæmper for cannabisnyder, cannabis og menneskerettigheder. Tak fordi I kom. Peace and love. Free has. Summer pot. Forsvarsadvokat Poul Hauk Fenger. Kære deltagere, kære arrangører, allerførst tak til Hampepartiet og Frihedsbevægelse for at kunne få lov til at stå og tale her foran i dag i min egenskab som forsvarsadvokat. Og sagen er jo den, vi burde slet ikke stå her i dag, fordi cannabis burde allerede have været legaliseret. En af mine klienter, Marianne Højgaard Jensen, og hun lider af en sjælden nervesygdom. Det eneste, der kan lindre hendes smerte, det er cannabisbaseret medicin. Intet andet. Hun har morfinallergi. Det eneste, der kan hjælpe hende, er cannabisbaseret medicin, men det er ulovligt for hende at få. Så hver gang hun skaber sig adgang til en lille smule medicin, så bliver hun arresteret og får en bøde. Jeg har indbragt sagen for FN's Menneskerettighedskomité i Genève, hvor jeg vil have Danmark dømt for at bruge på retten til liv. Fordi Marianne Højgaard Jensen og alle mulige andre derude, der har brug for cannabisbaseret medicin, de har den ret på sin side. Og nu vil vi se, hvad de siger i FN, men efter min bedste vurdering, så vil der ske det, at Danmark vil blive dømt for blandt andet et brud på retten til liv. Og det eneste, vi venter på, det er medicinsk cannabis, det bliver legaliseret. Jeg håber på, at det her vil være en tredje sten for en mere generel legalisering, gerne så hurtigt som muligt. Og med den fane, Uruguay går forrest med, så håber jeg på, at vi i dag kan fortsætte langs den sti, så vi nærmer os et tidspunkt, forhåbentlig om meget, meget kort tid, hvor cannabis kan blive legaliseret en gang for alle. Tusind tak for jeres opmærksomhed. Jeg har lige et spørgsmål. Husker I noget cannabis derude? Det er godt. For det er jo sundt. Det er medicin. Altså has er sundt, og meget has, det er meget sundt. Vi går om 10 minutter. Og så er vi klar til at træde ud i 1967. København, årgang 1967. Her i 2017, sommer og pot. Hvordan har I det derude? Er vi glade?
Jeg er også bare så glad i dag. Det kunne ikke blive, det kunne ikke være en bedre lørdag. Det kunne ikke være en bedre smukkere kvinder over det hele. Smukke mænd over det hele. Og sikke nogle dejlige flag, I har taget med også. Og god stil, altså. Det er så dejligt. Kom op og ryg. Fri has! Ja, tak. Skyggesiderne er kommet op på scenen, og vi har fået noget røg i lungerne. Og folk er stadig her fremme, mens Skyggesiden giver et par numre, så kan jeg altså bare blive ved med at ryge. Giv en hånd til Skyggesiden! Hey, hvad så? Hvad så, folkens? Er I klar på at høre noget rygermusik? Jeg har lavet et nummer, der hedder Skæv hver dag, fordi jeg er skæv hver dag. Jeg ryger mig altid skæv. Jeg synes fucking, det skal legaliseres. Og det er en joke. Det er en gåde, at det ikke er blevet legaliseret endnu. Så smoke weed every day. Yes, sir. Ho. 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 Smoke weed every day. Hej, Buster. Er mange ting, men ikke selv højtidlig. Hvorfor? For jeg er selv højtidlig. Røgen den er fløjtsblød, der fornøjelsen er sød. Indtil jointen den fordøjer sig et død. Nød til at lære flere endnu mere. Har det tankemøller, jeg skal reducere. Før det stram, der fylder, det reproducerer. Og det du ser er her et rent produkt, der hjælper mod alt. Også mod succes, for en dag går på halv. Vil du bare ryge sted? Fyre en fed, fyre en fed, hvor bliver ved. Du byder dig lidt bred, for en syret tykkelighed virker ved. Ja, der kommer ro på sættet, for næbbet flættet. Tag den længe ventet, tingene er næppe gættet. Og når tænderne er væsket, vender jeg tilbage. Tænder ind og elsker mænd, for jeg ruller, tænder. Suger ind og puster ud, føler, glemmer. Mærker fred og falder ned. Jeg er skæv hver dag, for det er min hverdag. Gør det til en mærkesag, der bringer psykisk velbehag. Ruller, tænder, suger ind og puster ud, føler, glemmer. Mærker fred og falder ned. Ho! Yeah! Så lad mig høre jer sige, fri hest! Fri hest! Fri hest! Fri hest! Nu! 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 Ja tak, jeg håber, de kunne høre det rumme inde i usandhedsministeriet. Det håber jeg simpelthen. Sommer og pot skal det være i år. Og det vil Tux fortælle lidt mere om, blandt andet også, hvorfor vi står her foran Usundhedsministeriet. Ja, tak fordi I er her. Hey, tak til Jazz. Vivian, de er jo kendetegnet ved, det er peace and love og bløde folk og sådan noget, ikke? Men det er altså også det om, at det er også fucksystemet, vi sure af helvede til. Og jeg siger også pis og lop, men nogle gange så siger jeg altså også pis og lort. Og det er fordi dem derinde, de forbyder os at ryge cannabis. Sundhedsministeriet, Usundhedsministeriet. Det er dem, der har afgørelsen. De forhindrer syge mennesker i at få medicin. De forhindrer raske mennesker i at ryge rekreativt og spise det og drikke det, hvad det er, der skal. Men nu står vi jo her foran Usundhedsministeriet. Og vi skal have nogle medicinfolk. Vi skal have den første. Det er Rikke Jacobsen fra Medicinsk Cannabisforening i Danmark. Kan vi få Rikke herop? Det ved hun meget mere om. Tag godt imod Rikke Jacobsen! Tak skal I have. Tusind tak. Os, vi er i 2017. Myndighederne, beslutningstagerne er maks i 2007. Ingen kan vente på fodslæbende beslutninger og halve løsninger, der deler befolkningen op i et A- og B-hold. Og giv lige en stor hånd til Rikke også. Fine ord, fine ord. Virkelig, og jeg kan ikke sige det bedre selv, jeg mener det fuldstændig samme. Vi har også en meget, meget vigtig og en meget, meget fantastisk person, som skal komme op her og snakke om hans oplevelse ved at tro, og i det hele taget, hvor vigtigt det er
at få legaliseret. Det er en person, vi kender på fjernsynet, og det er Muffe! Giv ham en kæmpe stor hånd! Tusind tak. Sindssygt, hvor er der mange mennesker, man. Hvad er det for et land, vi lever i? Hvad er det for nogle politikere, vi har, som forbyder os at tage vare om os selv og tage hånd om os selv og vores næste? Jeg står til, at jeg skal 10 år i fængsel, fordi jeg har hjulpet syge mennesker. Fordi man hjælper syge mennesker, så skal man i fængsel i Danmark. Undskyld mit sprog, men hvad fanden er det for et land? Lad os få en legalisering af cannabis, så vi kan få det kontrolleret og analyseret, sådan så de syge mennesker i Danmark ved, hvad det er, de indtager. Tusind tak til Tusind. Tusind tak til Hampepartiet, fordi jeg holder det her hver eneste år. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Nu kommer der en, der vil sige en hilsen på Swahili. Og jeg siger fri Bangi i Tanzania. Over til Simba Kulala. Yes, Oya, Mambo Bibi. Oya, we have a special greeting for Tanzania. Habari Tanzania. We have a message for you. Don't put the smoking people in jail. Keep them free. Marijuana should be for everybody. Don't put them in jail. Freedom for the people. Aya, au bebe. Sema yes. Free the people. I play one number. Ja, så går vi så smart videre. Så er vi ved Kanadas ambassade, og hvorfor er vi det? Det er vi, fordi at Canada får totalt fri cannabis i 2018. Hvad siger jeg så? Så kan det sgu da ikke mere sommer og pond, kan det vel? Men der er en historie i glæden. Vi har været før omkring Mark Emery, den kanadiske hampefrøsælger, som har været fængslet i USA, udleveret fra Canada. Og han har altså lige været i fængsel igen. Og det er fordi, han lavede anti-dispensaries-butikker i Canada. Og så blev han altså anholdt, og politiet sagde, at du må vente til det er 2018. Og så siger han, det har jeg ikke tid til at vente til. Han er en travl mand, han er travl, rigtig travl. Det var måske lidt hurtigt af ham, men han har fat i noget rigtigt. Og det er, at det går alt for langsomt med at få fri cannabis. Så fri cannabis også er hjemme forhåbentlig. Så går vi videre, og vi går snart ind i 1967. Det bliver snart rigtig magisk. Oh yeah! Som sagt, så går vi videre. Fri cannabis! Lad mig høre jer sige det! Det kommer her! Fri cannabis! Fri cannabis! Fri cannabis! Brita Lillesø, Christiane Kulturforening, beboer i Sofiegården, aktiv hippie. Brita fortæller historien om, hvorfor de sidder og røg cannabis på det her billede, ser her. Værsgo, Brita. Hallo! Hallo alle sammen! Jeg er jo meget god vibration, og meget... Jeg tror, jeg bliver her. Vi havde et teater dengang i 69. Sådan det rigtigt et.
med ministerens velsignelse, altså ham med kulturen. Secret Service, station 10. Tænk, alt det er vores, sagde vi til hinanden, mens vi satte os til rette med Ibsen i hånden. Ind på scenen, fra øst og vest, kom hippier vandrende med film og fede historier. Teatret blev virkelighed. Vi klappede Ibsen i, og Nova forlod sit dukkehjem og tog til Bouvet i Farvergade 10. Der lå hun og flød på madrassen, røg has og lyttede til Black Panther-sang med Dale og Blue Sun og hørte Gurley, Young Flowers, Burning Red Ivanhoe, Madus Sandaler, Kajs Camping, Gasoline og alle de andre, mens det psykedeliske lysshow flimrede hen over de ekstase-dansende kroppe og de nydende, henrevende ansigter. Længsten efter uendeligheden. Den tibetanske dødebog blev spillet klokken 2 om natten. Det var som om alting var i den kælder. Da ministeren og hans folk fik en lys om festen, blev teatret lukket, og så kender I resten. Hvis ikke, så skal jeg fortælle det. I protest satte nogle kendte kunstnere sig på kulturministerens trappe og lod en hashpipe gå rundt. Det var faktisk mange flere, man ser på det kendte billede, I kender fra aviserne og medierne. Det var forfattere, filminstruktører, digtere, dramatikere, billedkunstnere, tegnere og andre. Og de lod sig en rigtig tilum gå rundt i solidarisk støtte med et undergrundsteater, Secret Service Station 10. Også kendt som Pumin og nogle af de gamle. Og det var lige blevet lukket, fordi der var nogle folk, der havde røget has i lokalerne. Og nu er jeg en overraskelse med til jer. Det er en af veteranerne. Frans er en filminstruktør. Han har lavet mange filmer. Han er mest kendt for en vidunderlig film, der hedder Angående Lone, som nogen måske har set. Og vores generation. Og der er nogle af dem, der sidder der på trappen, som vores ven Claus Tusen har tegnet. Men der var mange flere. Der var Claus Rifbjerg. Ham kender I, ikke? Afdøde. Og Jesper Jensen. Forfatter alle sammen. Ebbe Kløvedal Reit. Frans Ernst, filminstruktør. Charlotte Strandgaard, forfatter. Niels Skovsen. Han var skuespiller mest dengang. Og sanger og digter, jeg ved ikke hvad. Hans Jørgen Nielsen, forfatter, digter. Pernille Kløvedal Helve, tegner. Svend Holm, forfatter. Mette Tager, hun blev lærer på Tvindskolen. Magne Lundby og Erik Thyssen. Det er ikke alle, der var med på billedet, men de var med til det. Og støtte op om vores teater. Vi blev desværre lukket, men som jeg sagde før, vi er her jo endnu. Og vi er her nu sammen med alle jer andre. Nu giver jeg ordet til Frans. Frans, hvad fik jeg til? Hvad fik jeg til at støtte os i det der Secret Service-teater? Vi synes jo ikke, det var rimeligt, at kulturministeren trak sin støtte til Secret Service-teatergruppen. Fordi det var nogle søde tilskuere, der havde siddet nede i rummet og røget has. Det var jo ikke teatergruppens skyld, så det var meget urimeligt. Det var sådan set årsagen til, vi gjorde det. Det var ikke for at propagandere for at ryge has. Det kunne nogen af os meget godt lide, men nogle andre af kunstnerne havde aldrig prøvet det før. Blandt andet nogle af de mest kendte, men det fik så prøvet. Men den stakkels kulturminister, som jo i virkeligheden var en meget sød mand, der havde gjort meget for kulturen i Danmark, den gamle Helve Petersen, han blev enormt vred, det må man sige. Vi sad rundt om hans bord deroppe i hans kontor bagefter. Og han blev enormt vred. Han var dybt skuffet over, at vi kunne falde så dybt, så vi kunne misforstås for at ville støtte hasrygning. Ja, men det var det. Sådan. Ikke? Glædelig 420. Klokken er nu 20 minutter over 4, vil jeg bare sige. Glædelig 420. Jeg keder, jeg afbryder. God 420. Tak, Rita. Tak, Frans Ernst.
Kan vi lige få noget lyd? Yes! Så er vi så i Farvegade. Er der lyd? Der er lyd. Og her lå Boom In, station 10. Brita ja. Indsø. Farvegade 10. Secret Service, station 10, lå hernede. Farvegade, det er Farvegade, er det ikke jo? Nede ved Tutank & Cut, lidt længere nede. Har de om? Gode vibrationer? Ja, ja. Farvegade 10. Secret Service var et rigtigt teater, vi har arbejdet på i 5 år. En undergrundsteatergruppe i 60'erne, bestående af Chimera, Delfax og andre. Secret Service lå sammen. 2 etager der henne i gaden. Og det, vi fik så 10.000 eller sådan noget støtte, ikke meget. Men så læste vi som sagt Ibsen og så videre, og vi skulle lave rigtig fint teater. Men da Madsen af Øgegade var lukket, Sofiegården og alt muligt, så kom der en masse hippier fra det ene sted til det andet ned til os og spurgte, hvor er Britta henne, hvor er alle dem fra Sofiegården og så videre. Og så klappede vi som sagt Ibsen i. Vi var ved at skulle sætte et stykke af den berømte Ibsen op, drama Matikon. Og så lavede vi Boom In, 96 timers Boom In. Fuldstændig døgndrift, det var helt vildt. Og så fik vi madrasser fra det gamle Kofod skole, og alle hippierne flød, og de kom fra øst og vest, som jeg lige har læst et digt hen ved Kulturministeriet lige før. Og det foregik hernede. Så blev det lukket. Det var trist. Alt hvad jeg lavede i min ungdom, det var simpelthen så farligt. Alt blev lukket, alt blev ødelagt. Og mange gange var det på grund af det der cannabisprodukt, den der urt, den der plante, som var en slags adgangsbillet til, at de kom ind og ødelægge alt hvad vi lavede. Det kan jeg ikke holde ud. Jeg vil ikke finde mig i det mere. Sådan. Slut. Og så er det. Så synes jeg, at karmaen er lidt sjov, ikke? Fordi nu har Tina Horsted, smertelæge, en kendt smertelæge, som har fået licens til at få det der cannabisolie af forskellige arter. Hun har sin klinik nede i Farvergade. Så det er jo gode vibrationer til Tina Horsted og alle de andre, som knokler for legal cannabis. Til syge og friske og alt muligt. Og hvad vi bruger urten til, den kan bruges til alle mulige ting, og det behøver jeg ikke sige her. For der er andre, der skal til. Tak alle sammen. Hold det op! Hold det op, fred og kærlighed. Gode vibrationer! Gode vibrationer! Tusind tak til Brita og selvfølgelig herovre hippie Doc Tux. Og vi triller videre forbi omkring domhuset, og vi skal lige have et sidste nummer fra Frans her, fordi han har simpelthen gjort det godt. Så giv os lige Frans en kæmpe stor hånd! Rigtig godt, og så vil jeg sige tak til Natasha for at have lavet en fantastisk, smukt nummer.
som jeg for første gang vil prøve på at synge for jer. Ja. Oi! Hvad sker der for jer? Det samme dag, vi er der tilbage, ligesom de gamle dage, hvor vi sammen var. Det var nogen, der prøver at fatte, at staden den var fin, og de vil aldrig kunne erstatte. En folke ved at grine, var den dag, da de vil satte. Rihanna endte vilde med, så kunne vi have fortalt det. Så giver de ungdomshuset væk til en fanatisk hårpulo. Tak skal I have, fordi jeg måtte tak. Tak, Natasha, fordi jeg måtte synge den her sang for alle de her fantastiske mennesker. Så inden vi går klar til at ryge her, for vi skal ryge om lidt jo, så står vi ved Københavns Rådhus, og de har foreslået fri cannabis. Hvem siger nej? Det gør regeringen endnu en gang. Ja, vi er helt væk. Og nu har vi for et par år siden, så havde vi en ægte venstre-viking. Og han har altså åbenbart for meget viking til venstre. Så nu er han gået over til Alternativet. En super, super skarp advokat. Tillad mig at præsentere alle hippier. Alternativets kandidat til kommunevalget. Kåre Traberg Schmidt. Give it away. Way. Værsgo, Kåre. Tak for det. Så er det Kåres tur. Hej alle sammen. Vi har et meget stort problem. Jeg stod for et par år siden og talte til selv samme march nede på Christiansborg Slotsplads. Ja, og der stillede jeg op for Venstre og talte dunder og torden for, at nu måtte vi se at komme i gang med den her frie cannabis og den medicinske behandling af folk, der fandme er i nød og har brug for det. Alle forskningsresultater viser, at det er den eneste vej frem. Hvorfor gør man så ikke noget ved det? Og det er sådan, at ja, nu er der nogle små skridt på vejen. Og det er da rigtig, rigtig godt, at nu er der foreslået en forsøgsordning med 22 millioner til hvad? 4 forskellige typer af lidelser fra 1. januar næste år. Hvad så med alle de andre lidelser? Det går simpelthen ikke. Vi må have noget ligestilling. Og så er der lige den lille sag om, at hvorfor kan det være, at man kan drikke 2 øl og så stadig køre i bil? Men man kan ikke ryge eller bare tage 2 hiv på en ordentlig god gammeldags chillum, og så kan man ikke tage ud og køre i bil, for så får man en lille anmærkning. Det går fandme heller ikke. Vi kommer ikke så langt, og vi kommer ikke videre, vi kommer ikke i hus, uden en eneste bestemt støtte. Og det er sådan nogen som jer. I må aldrig give op. I må altid stå fast, og I skal altid bevæge jer fremad og holde folk hele tiden ved ilden. Fordi politikerne, de finder ikke på det selv. Politikerne kommer ikke selv med løsningerne. Det er fordi, I bliver ved med at marchere og tale om det, og sørge for, at der er god grundforskning omkring tingene, at vi i sidste ende ender med en fuld frigivelse af hashen. Ja! Hej, god dag! Stærk, Kåre, du er fandme en viking. Kåre Traberg Schmidt, Alternativet. Og så vil jeg lige sige til kommunevalget, der er altså også alle andre alternativer. Man kan for eksempel stemme på liste J, Hampepartiet. Og nu skal vi have lidt musik, og vi skal jo til USA nu. Og vi tager lige et nummer med Scott Maddox, som har medical card til United Bluff. Ladies and gentlemen, Mr. Scott Maddox!
Hvor fanden foregår det herovre? Hvorfor er det ikke legaliseret endnu? Det kan jeg ikke forstå, altså, men ja, det er lidt musik for jer her, ikke også? I had a dream, I wanna lick your knees. I had a dream, it was about weed. Oh, no. Legalized finally, marijuana. Legalized finally, marijuana. Legalized finally, marijuana. Legalize finally marijuana. We'll do some more. Come on now, sing it now. Legalize finally marijuana. Legalize finally marijuana. Legalize finally marijuana. Legalize finally marijuana. Så siger vi tak for denne gang, Sommer Pot 2017. Tak fordi I kom, tak fordi I nød cannabis. Tak fordi I blæste på den åndssvage lov, der forbyder dig og mig frit at nyde cannabis. Vi ses igen til næste år, hvis det ikke er blevet frit. Det er det sikkert ikke med regeringen. Og hvis det bliver frit, så laver vi en glædesmars. Tak for det. Afterparty på Christiania. Underfisterne, de møder Ildemann. And that's the thing. Blah, who name? The weed, the weed. Yeah, man, say the weed, man. Say the weed, man. Passer mine mere, passer mig selv. Til daglig er jeg nede og ikke krybbe, krybbe, krybbe. Stå ved, jeg er hvad ben, og jeg har op, og jeg vil tjæl. Men jeg vil aldrig røve, jeg vil aldrig skæl. Aldrig slå på kvinder, eller slå et drik ihjel. Hvad skal man gøre, når man ikke har nogen?